Velkommen til første del af øvelsen bestemmelse af jernindholdet i ståluld. Vi løber lige igennem, hvad vi skal bruge i øvelsen. I øvelsen skal I bruge en varmeplade, hvor der også er magnetrøring til. I skal bruge et bæreglas med en magnet. I skal bruge en burette holder. I skal bruge en burette med en burette klemme. Så skal I bruge noget 0,02 molars kaliumpermanganat opløsning, som er den her meget lille væske. Så skal I bruge en 1 molars svovlsyre, og så skal I selvfølgelig bruge noget ståluld, som er det, vi skal bestemme jernindholdet i. Det første, I skal gøre, det er, at I skal afveje 0,1 gram af det her jernuld inde på analysevægten inde ved siden af, så man får alle decimalerne med. Så skal man tage 50 ml af sin 1 molars svovlsyre og putte ned i sit bæreglas og stille op på varmepladen. Tænde for varmen og sætte magnetrøring på, samtidig med at der er udsug på, så vi får omdannet, kan man sige, den faste jern til nogle jernioner. Herefter fylder I buretten op med kaliumpermanganaten, og I husker, at I skal fylde op over nulpunktet. Og så tømmer I ligesom ud ned til nulpunktet, og så er I klar til at lave selve titreringen.